Hvad så der? Det er Nufi her, og jeg er klar med noget mere Lucky Island, og vi spiller på dette map Blossom, og på det map, der skal vi selvfølgelig... Hvorfor gjorde... Det var da bare at skyde sig selv i foden, det der, var det ikke det? Det var da ret dumt i hvert fald. Lad os lige prøve at få dræbt ham her. Vi skal prøve at komme lidt hurtigere ind i midten, end vi plejer, men det går ikke rigtigt, kan man sige. Fordi ham her, han har andre planer. Zombiemanden her har andre planer. Kan vi ikke bare holde ham ude her, sådan, så han bliver ved med at brænde? Tak for det. Vi tager lige noget af hans XP i hvert fald. Og så åbner vi altså de her Lucky Blocks. Og så får vi simpelthen en nausea ting. Det er jo ikke rart. Det er slet ikke rart. Hvad er det? Okay, nausea rigtig meget, må man sige. En potato, der kan eksplodere. Det er ikke dumt. Og der har vi vist en kiste, der kan eksplodere. Det havde vi da. Og så får vi altså lige noget træ ud af det. Så det var meget fint. Egentlig. Fordi at så skal vi da have lavet vores... Wow, det var i hvert fald ikke rigtigt. Det er den her over, vi skal trykke på. Den her over. Bum. Sådan her. Og vi laver også et svær og et par bukser. Og så har vi faktisk også nok blocks til at komme ind i midten, tror jeg. Hvis vi er heldige. Noget vi i hvert fald lige kunne gøre, det var at tage noget af det her mad her. Det ville ikke være dumt at lige få sådan her. Og de skal stakkes. Det er sådan, man gør det. Bum. Og sådan der, yes. Har I set den nye, eller har I set, hvad der kommer i den nye update? Der kommer simpelthen papegøjer. Jeg er totalt excited for det. Jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at bruge det til. Højst sandsynligt ikke en skid. Men det er da et ret fint tiltag, må man sige. Der er i hvert fald en derovre, vi lige kan tage ud. Bum, vi bygger i hvert fald også hurtigere ind, må man sige. Dø med dig. Sådan der. Der døde du i hvert fald. Og kage, det er ikke lige det, vi har brug for, kan man sige. Og her har vi en slime wand. Og vi har en hot potato. Wow, den røg lige. Hvorfor røg den lige ned? Det var da godt nok dumt. Den kunne åbenbart ikke kastes derovre. Der var et eller andet i vejen. Det synes jeg dog ikke, der var. Men det var der åbenbart. Og godt. Så lader vi så være med det, ikke, mate? Lad vi lige være med at skyde mig, synes jeg. Synes jeg nok lige, du skal lade være med dig. Dig der. Herman Duty. Kan vi lige gemme os her eller sådan noget? Det kan vi godt. Sådan der. Fire charge. Ja tak. Og... et stort hul i jorden. Kan vi ikke bruge til så meget? Vi kan bruge nogle... Det kan vi heller ikke bruge til særlig meget. Der er faktisk ikke rigtig noget her, vi kan bruge. Vi har fået nogle meget dårlige Lucky Blocks. Det har ikke ligefrem været spitzeklasse. Men forhåbentlig så kan vi da få noget, der er lidt mere lækkert. Nu her, kom så dø med dig der, mate. Han sprang lige så... Oj. Der har vi Bølle! Bølle er her! Bølle er tilbage! What? Vi så lige et bølleskin. Jeg ved ikke lige... Det fik mig lige til at gå lidt fra den. Bølle, er han tilbage i form af et nyt navn? Jeg døde der. Jeg skulle nok have spist lidt tidligere med hende, og hun har simpelthen ikke nogen ting eller noget. Hun dør nu, tror jeg. Sådan der. Han skyder godt nok langsomt, ham der, og hun kan ikke flygte. Det kan godt blive et problem for hende. Nå, det var det ikke, for han skyder rimelig langsomt. Nå, vi går videre og spiller et map mere. Lad os se, om det kan gå lidt bedre den her gang, end det gjorde sidst. Det var ikke vanvittigt godt. Jeg synes heller ikke, vi fik nogen særlig gode Lucky Blocks. Den her gang har vi da fået meget armor, så vi kan jo selvfølgelig bare lave armor, hvis det er det, vi vil. Og den her gang, der vil jeg altså åbne, eller det gjorde jeg vist også før, gjorde jeg ikke det? Jo, jeg skulle lige til at sige, jeg vil se, om jeg ikke kan få et våben, inden jeg... Inden jeg laver et svær, så det kan være, at jeg kan få nogle bedre ting. Men det fik jeg så også. Men det var bare lidt lortevåben, kan man sige. Og vi har fået sådan en pumpkin her. Skal vi bruge den? Jeg tænker, det er en dum idé. Jeg tænker bare, det er en utrolig dum idé, faktisk. Lad os lige få så meget lilla på, vi kan. Sådan der. Det er flot. Det er pænt. Stærkt. Og enderpearls. Jeg tror måske faktisk, at jeg tager chancen at lade være med at lave noget armor. Vi er sådan godt med ting også og sådan noget. Så jeg tænker, at... Det eneste, der skal laves, det er et crafting table, sådan så vi lige kan... vi skal have lavet noget armor. Vi skal have lavet et chestplate. Men det, jeg prøver at sige, det er, jeg prøver at lade være med at lave et svær, fordi jeg tænker måske, at det er... Næh, vi gør noget andet. Vi gør noget andet, venner. Vi gør noget helt andet. Vi gør noget helt andet. Fordi vi kommer jo ind i midten. Eller vi kommer... vi kommer ind og får en masse andre Lucky Blocks, men det er ikke så meget det. Det er mere også, der er diamonds derinde. Så... Hvis vi er smarte, så gør vi sådan her, og så gør vi sådan der, ikke? Og så håber vi på at få et svær derinde. Fordi nu har vi alt muligt lækkert, og det er jo dejligt. Nu skal vi altså herind.
skal vi herind, og så skal vi altså forhåbentlig få et svær her, ellers må vi lave et. Og hvad får vi her? Der får vi en Regen Wand, og der var ikke mange Lucky Blocks lige her. Vi skal herned, der er en mere så kun. Det var heller ikke så godt. Det var faktisk slet ikke godt med noget obsidian. Det er ikke så fedt. Hvad har vi ellers her? At gøre godt med. Vi har en masse diamonds, men hvad er en masse? Er det muligvis nok til et chestplate? Eller hvad? Det er det ikke, men det er nok. Det er til gengæld nok til noget andet, og det er nok til, og det er et svær. Det er lige præcis et svær. Hold da op. De stakkede der rimelig flot oven på hinanden, det der må man sige. Okay. Lad os få lavet det svær. Og lad os få sat det her pumpkin ned. Det irriterer mig da grænseløst. Sådan her. Og sådan der. Crafting table. Bum. Ned med det. Svær. Og så tror jeg faktisk, at vi gemmer resten, sådan så vi måske kan være heldige at få lavet et chestplate på et eller andet tidspunkt. Jeg tror altså, at jeg sparer resten lige for nu. Og så tror jeg faktisk, at vi gør noget helt andet, end det jeg måske egentlig ville have gjort. Og det er at gøre sådan der. Please ryge hele vejen. Okay, det gjorde den også. Fint. Jeg blev lige et kort sekund nervøs, det vil jeg ærlig indrømme. Vi har det. Nej! Det var heldigt, den ramte der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kastede. Eller, det var ikke meningen, at jeg ville kaste. Det var meningen, at jeg ville spise. Og de der to dernede, ham der, han har ikke set en ski. Og hun har det hele under kontrol, må man sige. Må man i hvert fald gå ud fra. Lad os se, hvad vi får her. Hvad får vi der? Oj, det havde hun ikke. Hun spamklikkede også, tror jeg. Jeg tror, det er der, den går galt for hende. Det er så vildt, der stadig er folk, der spamklikker. Men man kan selvfølgelig heller ikke, hvis man ikke er vant til at spille det, så kan man jo selvfølgelig ikke vide, at det er den nye PvP. Men det vil jeg måske, uanset hvad, bare satse på, at det var. Hvis jeg var en, der ikke spillede det her særlig meget. Never mind. Lad os få dræbt ham her. Det gør vi der. Og lad os komme op og få de her diamonds. Der er en masse diamonds heroppe nemlig. Og vi burde næsten få fuld diamond gear, fordi der er... Okay. Well. Vi burde vist få fuld diamond gear. Og lidt til endda. Kommer der en herind, eller er det er ikke herind, der er en, der kommer? Det er over på den ø der. Vi har altså rimelig mange diamonds her. Hold op. Hold da op. Nå. Det er jo dejligt nok. Det kan vi godt lide. Og jeg skulle have taget en enchantment table, eller en crafting table med også. Men det fik vi ikke gjort. Det var ikke så smart. Sådan her. Hvad får vi her? En potato. En potator. Og hvad? Det er stejligt nok, vi har hele midten for os selv her. Nu skal vi bare passe på, at der ikke lige pludselig kommer en i ryggen på os og skubber os ud. Det er kun sharpness 2. Det gider vi ikke have. Og jeg tænker snart, at vi lige skal have smidt en masse ting ud. Fordi vores inventory, det begynder at hobe sig lidt op. Og det er ikke rart. Det kan vi ikke så godt lide. Lad os lave et chestplate. Bukser. Har vi bukser? Det har vi ikke. Vi mangler også sko. Sådan der. Sådan. Og så tror jeg så lige, vi stiller os her lige kort. Øjeblik. Lige at smide ting ud, vi ikke skal bruge til en skiderik. Og vi skal ikke bruge obsidian til noget. Vi skal ikke bruge det her. Og vi skal ikke bruge en flower. Vi kan godt bruge en shield wand. Vi skal ikke bruge en pumpkin. Og vi skal bruge en regen wand på et eller andet tidspunkt. I stedet inden for instant health. Fordi det er der ingen, der gider at bruge tid på at drikke. Og sådan. Så det tænker jeg måske er en meget god idé. Godt nok. Jeg tænker lige, vi prøver at udfordre ham med endermanen til en duel. Endermani. Jeg vil gerne lige se, hvad der er i den kiste. Det er udelukket derfor, jeg gør det faktisk. Og du skal ikke ned i vandet, fordi så teleporter du væk. Og det har jeg ikke lyst til. Jeg har faktisk lyst til, at du skal dø sådan der. Tak for det. Og det var... Ved du hvad? Det var kæmpe lort, det der var her i. Forhåbentlig får vi et enchantment table. Eller nogle flere enderpearls, fordi... Det der med, at jeg kom til at smide en enderpearl i void. Det er altså ikke... Det var jeg ikke kæmpe fan af. Det vil jeg lige indrømme. Jeg lader være med at smadre en armor stand. Fordi... Hvorfor vil jeg smadre den armor stand? Den står fint der, tænker jeg. Jeg tænker ikke, at der er nogen grund til at smadre den, og alligevel ikke vil have tingene i. Endnu en shield wound. Det er ikke dumt. Det er bestemt ikke dumt. Det kunne egentlig være fedt, hvis man kunne slå sin shield wound sammen. Sådan så cooldown-tiden bare var kortere, hvis man gerne ville have, at de kun skulle fylde et slot, i stedet for at man havde to. Men selvfølgelig så ville man ikke kunne bruge to lynhurtigt efter hinanden. Men man kunne bruge den samme lidt hurtigere, end man kan nu. Det ville altså være en meget fin dag, synes jeg selv i hvert fald. Det kan også bare være, det bare mig. Ham dernede, han irriterer mig. Jeg bliver nødt til at dræbe som... Hallo? Zombie? Du døde simpelthen bare af egen fri vilje. Det... Sådan er det. Du skal dø, skal du. Du dør også. Men det er bare... De er meget langsomme til at dø, de der. Når det ligner, de dør, så går der altid lige lidt ekstra tid. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det gør der. Kom nu. Nej, hvorfor kan jeg ikke komme op der? Ej, det er pisse irriterende, de har lavet sådan, så man ikke kan komme op. Hallo? Lad mig da lige komme op. Og så kan jeg ikke komme op herfra.
Kan jeg hoppe op her? Ja, det kan jeg. Stærkt. Var der ikke en lucky block, jeg har misset her? Det var der nemlig. Jo, det var der. Og så lad os skynde os op her. Der er mange lucky blocks herinde. Jeg vidste slet ikke, der var så mange faktisk. Jeg gider engang at tjekke, om de der villagers, de har noget godt at trade med. Fordi jeg har sådan rimelig meget det bedste, man kan få. Det skal bare enchantes. Hvis det ikke kan lade sig gøre, så må det jo gå. Hvad får vi her? Hvad fik vi dog der? Det ved jeg ikke engang. Det kan også være fuldstændig ligegyldigt. Fordi at jeg åbner kun Lucky Blocks lige nu for at få Ender Pearls. Og nu... Nu skete det der lige. Amen altså. Wow. Er du gal? Trippy. Lad os prøve at gå her op, tænker jeg måske. Er det det, vi gør? Det er det, vi gør. Men er det måske det bedste at gøre? Det er spørgsmålet. Sådan der. Der kunne vi godt komme op. Stærkt. Og hvor herfra? Er det her så? Blocks. Det er det, vi skal have. Vi skal have blocks. Sådan her. Hvor skal vi hen nu? Vi skal videre op. Vi skal bare helt op her. Op på skibet og videre nu. Hallo? Der. Og dårlig beslutning. Sådan her. Bedre beslutning måske. Eller hvad? What? Det giver da ingen mening. Nå. Jamen, så kunne vi godt hoppe der. Stærkt. Her har vi en til. Wow. Gå lige ned. Der er en mere deroppe. Jeg tænker altså, at vi går 100% efter den også. Og den tager vi her. Der ser jeg simpelthen ikke, hvad der er i den. Så det må vi lige op efter. Det må vi lige op efter her. Kom så. Der er en masse blocks. Det kunne vi faktisk godt bruge. Det er ikke den dummeste lockerblock at få i hvert fald. Og hvad får vi her? Please see enderpearls. Det fik vi så ikke. Og den der, den rører helt derned. Som villagerne ville sige. Enderpearls. Nej. Det var nok et tegn til, at jeg skulle spise lidt. Det gør vi så. Kan vi gøre noget sådan her? Kan vi godt. Dum. Og hop her. Og herop. Sådan her. Ja tak. Så har vi i hvert fald den her Region Wand, og den kan vi lige bruge. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige ville bruge den, men det gjorde jeg altså bare. Godt nok. Hvor skal vi hen nu? Nu skal vi altså herover. Og jeg ved ikke, hvordan vi kommer til at gøre det her. Fordi... Det er bare rigtig ærgerligt, at jeg skal mine mig sådan her over, eller bygge mig sådan her over. Fordi det er bare pissefarligt. Men jeg tror lidt, jeg bliver nødt til det for, at der skal ske et eller andet i det her spil. Og en ting er sikkert. Vi skal have ham her ned, og vi skal have ham her ned. Sådan her. Så kan vi i hvert fald bygge i sikkerhed. Så har vi vores shields til, hvis det skulle gå galt. Burde vi kunne klare det hele. Sådan her. Wow. Hvad så Donald? Donald Trump? Trumpet? Donald Trumpet? Ja tak. Wow. Jeg står til gengæld pis dårligt herude. Sådan der. Stærkt. For jeg står helvedes til. Han kunne bare smadre et eller andet, hvis han havde lyst til det. Det er jeg glad for, han ikke gjorde, vil jeg så sige. Hvad har vi her? Alt for uoverskueligt. Videre. Hvor er den næste? Der er tre tilbage. Hvor er de henne? Overså jeg en lucky block her, eller var det ikke min side? Det var det nok ikke, fordi jeg havde minet. Det er ikke min side, det her. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor min side er. Jeg kan ikke huske, hvor jeg ender på det overfra. Derover skal jeg i hvert fald. Det er helt sikkert. Og jeg tror faktisk, at det klogeste er at løbe herude med sådan en her i hånden. Så burde der ikke kunne ske mig særlig meget, hvis jeg bliver ramt. Så kan jeg i hvert fald bare altid nå at slutte den til. Oh shit, mand. Okay, du spammer, så det er fint nok. Dig burde jeg have gode chancer mod. Stærkt. Og den sidste er... Et eller andet sted. Jeg ved ikke lige hvor. Men et eller andet sted. Er du i hvert fald. Hvor er du? Så er du derovre. Jeg så i hvert fald et eller andet derovre. Jeg er ret sikker på, at det var... ret sikker på, at den sidste, der tilbage der derovre. I rasken. Kan vi lige komme over til dig i rasken? Ha? Kan vi det? Jeg tror, det er dig derovre. Jeg tror, at jeg så dig derovre. Hvis ikke, så er jeg også ikke blevet trollet af en kylling. Det er sket før.
Det skete før, at jeg sidder fejl af en kylling og et menneske, hvor jeg er gået fuldstændig amok på en kylling, fordi jeg troede, det var en eller anden, der sneakede sig ind på mig. Jeg tror altså, jeg så en herovre før. Lad os lige se, om jeg lige kan få nogle enderpearls. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Det får jeg ikke lov til. Der er altså en her, der har bygget en helt borg. Det burde jo være en eller anden, der havde en plan med det. Du bygger ikke bare en borg for... Ja, præcis. Præcis, mate. Du er spottet. Og... Ved du, hvad vi gør? Vi gør sådan her. Potato! Så har vi altså i hvert fald lige skudt os vej igennem hans barrikade der. Så spørgsmålet bare, om vi kan gøre et eller andet ved det her. Sådan så vi kan komme derover. Og så tænker jeg, at vi skal dræbe ham lidt sjovt. Tænker ikke bare, det er nok at bare dræbe ham helt normalis. Jeg tænker, at vi skal sådan dræbe ham med et eller andet sjovt. Og det tænker jeg måske, eller vi skal i hvert fald skade ham med noget sjovt. Og med noget sjovt, så mener jeg, altså den her. Please ikke have et eller andet. Wow. Sådan der. Og han instant healther. Og du dør. Sådan der. Okay. Nå, men så vandt vi da den, og det var... Jeg vil sige, det var et mindre interessant spil, end det kunne have været, men... Well. Vi klarede den da. Vi hopper lige videre og spiller dagens sidste spil. Så slutter vi altså dagen af på det her pound map her, som den skal i hvert fald ikke. Væk. Den er altså irriterende. Den kan vi ikke lide. Som jeg har spillet en del gange på det seneste. Og det er faktisk et ganske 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 udmærket map, som jeg slet ikke har noget imod. Det er faktisk rigtig dejligt. Der er en herover, der skyder efter en eller anden. Og jeg ved ikke hvorfor de er så pokkers hurtige. Det er da helt vildt, mand. Undskyld mate. Det var ikke med vilje. Ja, det må du selv sige. Sådan her. Det var rimelig meget brød at købe der. Det var måske ikke det smarteste move nogensinde. Frostwalker. Hvad så der? Silk Touch. Det har jeg ikke brug for. Hvad med den øverste her? Kan han bringe os noget lækkert? Eller hvordan er det lige der? Det er også en madmand. Han havde godt nok et dårligt tilbud til os. Hvad med dig? Du har simpelthen sådan et der lækkert chestplate. Det tror jeg vi køber nu. Det køber vi. Kan vi please få et eller andet? Whoops. Et hul i jorden. Det kan vi få i hvert fald. Halløj. Hul i jorden. Det kan heldigvis ikke ud over vores Lucky Block. Vi fik en Explosionos de las Buras her. Og du kan dø, kan du? Det kunne han i hvert fald. Hold da op. Det var da sådan rimelig voldsomt. Yes. Tak. Wow, endnu et hul i jorden. Nej, det går ud over os begge to. Det var da det dårligste tidspunkt, at jeg kunne komme ned til mig i hvert fald. To huller i jorden lige ved siden af hinanden. Hvad er chancen? Shit, man. Ja, selvfølgelig blev det ikke det sidste spil, fordi det var godt nok uheldigt. Der synes jeg altså lige, at jeg blev snydt lidt der. Men fair nok, sådan skulle det selvfølgelig bare være, at vi lige skulle ramme to huller i jorden. Sådan lige efter hinanden. Og der var så også en af angreber, så det var jo, det havde måske ikke endt bedre alligevel. Men jeg ved ikke, hvad der sker med mig og Lucky Island for tiden. Det går bare ikke lige så godt, som det plejede at gøre i hvert fald. Men det skal jeg altså prøve at lave om på dette map, hvor at vi skal vinde, og derfor skal ikke rigtig nogen undskyldning, fordi det er altså kun en sejr, der tæller. Og noget af det, der nu tæller, det vi skal gøre her, jeg ved ikke, hvad jeg vil sige før, men det vi gør, det er, at vi gør sådan her, og vi gør sådan her, laver lige et par flotte sko. Money Rain, så skulle jeg nok have ventet med at lave de sko, men jeg nåede lige akkurat at sætte dem ind i mit crafting table, og så følte jeg, altså kan du ikke tage dem ud. Men lad os håbe, at vi får en masse lækre ting. Vi får i hvert fald en hot potato. Potato! Røg den hele vejen? Det gjorde den. Det giver ham højst sandsynligt bare en masse mad. Nå, det var, ja, okay, det sprang ikke hans mad. Fint nok. Det ville da også have været synd for ham, hvis han slap for at mine alt det selv. Det er jo pisse sjovt ellers, at bare stå og mine det her. Nej, men altså, for satan da. Kan vi lige få nogle diamonds herover til ham her, Nufi her? Kan vi lige få nogle diamonds? Der var en, der kastede en meget skidt enderpearl, må man sige. Han hoppede i hvert fald ud over kanten. Så det er jo ganske, ganske, ganske fornuftigt af ham. Bare at ofre sig selv på den måde til de højere magter ved at kaste ud over kanten. Hvad har vi dog her? Hvad kan du give os? Wow, hvis jeg blev dræbt af en villager, ikke? Så havde det der været, wow, det havde ikke været særlig lækkert. Det må du nok sige. Det er godt nok nogle dårlige ting, vi får af de her villager her. Kan du, nej, okay. What? Hvorfor hoppede du ud over kanten?
Skøge kugle, mand. Eller hvad? Hoppede de ud over kanten? Det er jo så spørgsmålet. Eller er de her stadig? Er de her et eller andet sted? De er her ikke. De hoppede over kanten. Hvorfor fik jeg ikke nogen diamonds? Jeg fik simpelthen ikke diamonds. Jeg fik ikke nogen diamonds. Det var rimelig nederen. Hvorfor siger diamonds? Det var rigtig trist faktisk. Det kunne jeg ellers godt have brugt. Nå, jeg kunne også godt have brugt de villagers der. Men fair nok. Lad os lave et, sådan en her. Sådan en chestplate. Tingling her. Og dingling og namnam. Og der er så en inde i midten allerede. Så det er... Yes. Det er jo sådan som det er, kan man sige. Noget vi kan lave i hvert fald. Det er at lave en skovl. Tænker jeg en god idé. En skovl. Fordi så kan vi nemlig tage alt det her dirt her. Det er ikke dumt i hvert fald. Så har vi i hvert fald en masse building blocks. Noget vi også kunne have gjort, det var måske faktisk at lave en økse. Det havde nok været den mest effektive måde at få blocks på. Ved så at hugge det der træ ned. Men det gjorde vi altså ikke. Det valgte vi ikke at gøre. Jeg tænker heller ikke, at det her det er vanvittigt. Altså det er ikke, jeg tænker ikke, det er verdens langsomste måde i hvert fald at få blocks på. Så jeg tror, det er fint nok. Jeg tænker, det er ok. Og vi har stadig også en masse mad, vi lige skal lave. Eller vi har en masse skidt, vi skal lave om til mad. I hvert fald noget, der er spisbart. Og ikke bare en høstak. Det er jo selvfølgelig... Det er der selvfølgelig også nogen, der er til. Det er ikke lige mig. 37 blocks. Det burde i hvert fald få os et stykke, må man sige. Og derover er der altså en meget, meget, meget flot fyr, må man sige. Hold da kæft. Han har sine ting i orden i hvert fald. Er du da sindssyg? Vi gør lige sådan her. Jeg gør mig selv sådan halvusynlig. Det er ikke særlig usynligt, er det det? Ud med dig. Ud med dig, mate. Ud med dig. Okay, du har knockback til. Fantastisk. Der gik bare noget tid, inden der ligesom kom noget knockback på dig. Det er fint. En lille smule lag. Det gør ingenting. Lad os komme herover og få taget det her. Jeg vil gerne have dræbt ham sådan uden at skubbe ham ud over, men jeg tror næsten ikke, det var muligt, for han var ramt faktisk rimelig godt. Og jeg har rimelig meget dårligere ting end ham, så det blev det altså ikke lige til. Skal vi se, om det kan blive til noget her. Lad os lige prøve at komme herind og se, om vi ikke lige kan få samlet nogle af de her ting op. Der er i hvert fald en diamond. Det er ikke dumt. Det er den første diamond, jeg har set fra den her money rain her. Det var altså, det plejer altså også, de plejer at give lidt bedre, de her money rains her. Lækkert. Masser af XP. Og vi kan enchante, vi kan få sharpness, ja tak. Vi kan få den her, hvad den end er. Det giver noget lort, så det gør vi ikke. Vi tager de her boots i stedet. Hvor er du? Boots og feather falling. Protection for 7. For 7 hvad? For what? Ja, okay, fint nok. Kan vi få protection, ja tak. Kan vi lige få de ting på? Det kan vi godt. Og hvad kan vi så gøre med den her diamond her? Kan vi lave noget? Det kan vi ikke. Vi har 3 nu. 3 diamonds. Det kan vi selvfølgelig bruge på længere sigt. Men lige for nu, der sker der ikke noget ved at have 3 i hvert fald. Så tager vi også lige protection på vores bukser. Bare for at gøre det. Jeg tænker, det er en okay idé. En okay investering lige at putte det på. Jeg tror måske, noget af det, vi kunne gøre, det var at lige mine noget mere. Noget mere byggemateriale her. Sådan så vi kan komme hele vejen ind, sådan så vi ikke bare skal stoppe halvvejs eller sådan noget. Fis. Det tænker jeg måske er en meget smart idé. Meget, meget fin idé at lige gøre. Sådan her. Wow. Okay. Ikke så langt ned. Stress. Sådan her. Så burde vi have nok dirt i hvert fald. Og det virker som om, at der er en derinde, der står stille. Helt stille faktisk. Håber jeg lidt, han gør. Det er simpelthen... Wow, jeg blev snydt. Jeg troede, det var en anden herinde. Men det er simpelthen bare Frosty, der var herinde. Jeg ved til gengæld, at der er Lucky Block... Halløj, mate. Nå, han trak sig. Det ville han ikke være med til det her. Wow. Er du gal, mand? Der har vi altså også en flot fyr her. Det kan man altså bare ikke sige andet end. Og der har vi altså en Steve der, som bare spammer den der løs, altså. Og vi skal have hans hund først, tror jeg. Vi får simpelthen ham først. Og så hans hund efter. Okay. Hvad har vi her kunne putte på? Vi har en masse diamonds i hvert fald. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke har lavet diamond gear. Det har han altså ikke. Og vi har en hundeting her, som vi ikke rigtig, en navneskilt, som vi ikke rigtig kan bruge til noget. Vi har en masse ting her, vi ikke kan bruge til noget. Den her invisibility wand, den kan vi ikke rigtig bruge. Slime wand, den gider simpelthen ikke. Den er for kedelig. Og de her ting, de er heller ikke gode nok. Vi vil gerne have dem med på til gengæld. Leggings ud. Alt det her ud. Ud. Ud og ud med sticks. Nej, den beholder vi lige for nu. Men lad os lige få se, hvad ham i villageren han har og giver sig gode ting. Han har nok ikke noget, der kan ligesom gøre noget lige for nu. Det havde han måske alligevel. Måske havde han det alligevel. Sådan her. Der var en masse villager, det lyder i hvert fald. Kom nu. Er der ikke nogen, der kommer ind til mig? Det lyder sådan, når det er bare Frosty, der er gang i et eller andet. Han har bare gang i en masse ting, ham Frosty der. Han er altså godt nok. Han er en aktiv mand, må man sige. Jeg ved ikke lige...
Der er tre herude. Det er det, vi gør. Vi tager træet herover, bummelum, og bimmelum, og nam nam. Og så laver vi lige et lille crafting table, bare lige sådan lille lidt. Ikke et stort crafting table, bare et lille lidt. Og så tænker jeg, også selvom vi har protection på det andet der, så tænker jeg alligevel, det er bedre at gøre sådan her. Vent. Nej, sådan der, ikke? Jeg tror, det her, det er det bedste at gøre. Fantastisk. Jeg tror, protection 1 chestplate er faktisk lige så godt. Men jeg tænker, det her, det ser lidt mere skræmmende ud. Så smider vi det ud over kanten. Så der ikke er nogen, der får fat i det. Og de to sidste er derovre. Mhm. Og kan jeg komme derover? Wow. Shit, man. Jeg tror godt, jeg kan. Faktisk. Det skulle ikke være noget problem. Skal vi lige gøre sådan her? Tænker jeg. Og så gør sådan her. Please, ikke skyd mig. Der er simpelthen en der døde. Sådan her. Lad mig vinde den her, gutterne. Lad mig vinde den. Jeg tror ikke, han har set mig, faktisk. Jeg tror, det, der sker her, det er, at han ikke har set mig. For at blive totalt i rille. Sådan her. Bliver han bare ved med at gå mod mig sådan der? Det gør han. Det er perfekt. Det kan vi godt lide. Jeg har sharpness på mit. Det har han ikke. Jeg har ramt ham flere gange, end han har ramt mig i hvert fald. Er du gal, mand? Sådan der. Han fik hook creeper man. Et eller andet. 1, 2, 3, 4. Ja. Originalt navn. Ja, tak. Det var simpelthen sidste spil for i dag. Og vi fik den sejr i sidste spil, som vi så gerne vil have. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Indtil næste gang, så må jeg have det helt fantastisk. Og husk at smide et like. Og subscribe selvfølgelig, hvis I ikke allerede har gjort det. Og indtil næste gang, så må I bare have det dejligt. Vi ses. Hej hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu!